Så er turen startet, og vi er gået cirka 2 timer. Så holder vi pause i en... Namaste. Der er simpelthen sket noget siden sidst. De orange pletter er stoppet. Madikken. Så på dag 2 her gik vi forkert første gang. Det var bare op ad et bjerg, det er ikke noget problem. Kun 20 minutter op. Indtil en dreng ligesom stoppede os og jagtede os ned igen. Og en anden vej. Men nu er alt godt. Nu er alt godt. Og vi er forhåbentlig snart Kenya, Momos. så vi kan få lidt at spise. Og vi håber, det er den der vej. Virkelig håber. Okay, hej. Godmorgen, skat. Godmorgen. Så er vi... hvor er vi henne af? Vi er på vej fra Sætte. Jeg vil skyde på, at vi måske er i 3000 meters højde. Vi er på vej over et pas, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Kan du huske, hvad det hedder? Nej, det kommer næste gang. Det er et pas. Den eneste grund til, at vi har vidst, hvor vi skulle gå hen i dag, det har været takket være dem der. Sneen visker de få røde pletter væk, der har været. Så hvis det ikke var fordi, at vi følger andre menneskers fodspor, så ved jeg sgu egentlig ikke rigtig, hvor vi var endt henne. Så er vi kommet ned. Nu er vi ikke ked af det mere. Nede fra passet. Og vi er på vej nedad, og det ser helt sindssygt flot ud her. Og vi har sat lidt musik på, og det er jo sjovt nok. Hvad fanden er det for noget? Frozen? Frozen, ja. Altså det passer jo meget godt til her, hvor vi er. Godmorgen. Godmorgen. Vi er afsted nu, og vi er 3, der er afsted. Ham her vil åbenbart gerne med. I går gik vi den rute, at vi gik op ad det her bjerg. Eller vi gik ned ad det her bjerg. Og hele vejen op her. Og man kan faktisk se ruten, den der streg, der går der. Gik vi op der. Så stod vi der på et tidspunkt i går. Og det pas, vi passerede i går, det er det, der er herop og derop. Ja tak. Her har vi en abe, der lige har plyndret haven, og nu sidder og har det lidt lækkert. Vi har Hannibal holder øje der. Så har vi en anden hund deroppe. Og ud over det har vi bare nogle ret suveræne bjerge herovre. Vi nærmer os Nuntala, og